Hej og velkommen til en Deathrun video. I dag der spiller vi sådan et Deathrun, der hedder Crundefault Run, tror jeg hedder. Crundy, det er en blanding af Crane og ham der Sundy. Så det er lavet til dem. Men det var i Featured Creations inde på Creative. Og det ligner okay map, så det tænker jeg, det prøver jeg. Så det får nogle clips af her. Det er det nok, det ved jeg, det siger jeg så i videoen, men det er det vist sidste video, som jeg skal lave på min gamle computer, inden den nye kommer tilbage igen. Så forhåbentlig inden for et par dage, der begynder at komme sådan en video meget mere regelmæssigt igen. Vi må lige se på det. Yes. Men nu har jeg lavet kode kønne ind i itemshoppen, så er I dejlige. Så kan I købe det sockerskin eller sådan nogle ting. Eller ja. Ja, så apropos fodbold. Jeg er glad lige nu, fordi jeg lige når jeg optager det her. Det er lige efter, at Liverpool lige har vundet Champions League. Så jeg er en glad dreng, også selvom de spillede rigtig, rigtig dårligt. Men heldigvis spillede modstanderen endnu dårligt. Så det er altid noget. Nu har vi tabt det sidste år. Så jeg er glad. Crundy Run. 100 level plus default run. Okay, og det er simpelthen en map, der er lavet til Mr. Crane og Sundy. Men det tænker jeg, det kan jeg også godt lige prøve. Det var under Featured Island, så jeg tænker... Det kunne da godt være, det var noget. Hvad er der? Nå, der... Ah, okay. Okay. Og her. Og ja, jeg starter stille roligt ud. I like it. Okay, så der er en coin på hver level. Har jeg mistet en coin? Nej, jeg klarer sygeligt. Nej, jeg har ikke. Tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Jeg er eat. Så er der noget med is. Og der hopper vi stille roligt over. Okay, hvad er det? Nej. Skal man bruge isen her, tror vi? Det skal man jo. Så man skal herhen, og så skal man herhen. Og er der en trap her? Nej, så skal vi lige herhen. Og her! Og mere mis! Så gider den ikke op. Det er fandme uheldigt. Er det min, det er min første død? Okay, og fuck! Ej, det er jo heller ikke fair, at jeg så skal undvise nogle ting, der når is på fødderne. Det er faktisk lidt snyd. Okay. Sådan noget her, det er rigtig dårligt, faktisk. Kan man gå i den? Kom i. Den kommer i. Okay. Oh my god, I do not like this. Oh. Ikke dræb mig nu. Nej! Oh my god. What the fuck? Ja tak. Oh yeah, okay. Det var ikke lige mig det der. Oh fuck. Og jeg skal selvfølgelig time den noget. Nej, det skal jeg ikke med det vindue der. Perfekt. Er der en trap her? Selvfølgelig er der en trap der. Og... Jeg eat. Og mere. Oh fuck. Jeg tror ikke, det er meningen. Og der er sådan en... Ah. Og... Jeg skal stadig time den. Okay. Sådan. Okay. Launchpad, og hvor skal vi hen her? Kan man se det? Jeg skal derop, okay. Ja, det har jeg jo så ingen idé om det her, faktisk. Det er jo bare, altså, jeg har ingen idé. Det var rigtigt, okay. Okay, det var et liv. Okay, perfekt. Og bum. Åh, oh, fuck. Og... Yeet. Ej. Yeet. Fik jeg den mønt der? Det gjorde jeg ikke. Hvordan fanden fik jeg ikke den? Nå. Okay, her skal jeg impuls op på bounce pad. Og så over. Okay. Sådan. Oh. Mon. Nej, det gider den ikke. Fuck. Hvor er den her vægte der? Ja, se, det er det one. Jeg har stadig mine impulskoordinater. Er det meningen? Hallo. Vil du lige vente? Tak. Altså, jeg har jo stadig impulskoordinater, så teknisk set... Det kan jeg jo.
Ja, det er da meningen. Og der er impulskræner også. Det er meningen, at jeg skal gøre det sådan. Okay. Wow. Nej, hvor dårligt. Ja, ja, selvfølgelig kan man da det. Den anden er lidt sværere. Det kan man godt. Det kan man godt. Okay. For hele det over, jeg falder. Kæft, jeg er god. Der går væs. Nej, jeg vil ikke sige, at jeg snød, for jeg undgik at bruge redeploy. For jeg heldig, jeg havde speed. Og sving. Og ja, perfekt. Nej, nej. One eternity later. Helt stille og roligt. Det er meget bedre. Så er der speed. For jeg står. Okay, hvordan er jeg død nu? How am I not dead? Oh shit. Okay, hvor lang er det her lige? Så langt var det. Okay. Mere speed. Og opad os. Skal jeg stukke mig her, det skal jeg. Oh shit. Nej. Jeg dør nu. 32, jeg død 25 gange. Så på den måde, så er jeg jo stadig... jeg er stadig plus. Nej. Jeg håber, det er det sidste level med speed. Ja. Nej, det var det ikke. Okay, fuck. Oh, fuck. Ja, jeg troede, folk var op. Det gjorde mig det ikke. Sådan nedad. Det var meget nemmere, det der. Og så bounce pad. Jeg hoppede over. Bounce pad. Og hvor skal jeg hen? Nej. Ja. Perfekto. Og mere. Okay, det var det. Okay. Fuck. Nej, for der er selvfølgelig launchpad herovre også. Okay, nå, der var en mønt her, det så jeg slet ikke. Fuck. Så kan jeg bare gøre sådan her. Hvad skal vi så hen? Det skal vi herovre. Ui, nu ligger galt. Det er faktisk meget med mig. Kan det snydes? Det kan det i hvert fald. Og så finder jeg en løsning, bare roligt. Okay, så skal vi op. Åh, shit. Jeg gjorde det der somehow. Okay. Hvem er højest? Jeg har ingen idé. Vi sagde Sundi, så nu tager vi Kraner. Det var jeg ikke, det var ham den anden. Jeg kan ikke bare snyde her, jo. Okay, man har virkelig ikke meget fart på dem her. Perfekt. Kan der nyt redeploy, eller hvad? Oh shit. Nyt redeploy. Skal vi... Okay. Wait a minute. Nej! Hallo? Jeg kan ikke komme derop. Nej. How does this work? Jeg er højere op nu. Jeg gjorde et eller andet. Ah, wait a minute. Ja. Okay. Jeg kan godt lide, at man har redeploy. Perfekt. Der skal man dreje hurtigt. Okay, og her skal jeg så... Der og herover. Ja. Perfekt. Der skal jeg lige time den også. Okay, ved tit, det er lavet bevidst sådan, at man rammer lige ud på den, hvis man holder W'en. Så man skal lige teste. Men det skal jeg ikke. Jeg skal lige trykke S lidt også. Sådan der. Og... Og ikke bare det samme. 37 ud. Der kunne man bare holde den inde. Her skal man sikkert over her. Okay, så der skal jeg lige lande på den der. Hallo. Det virkede heller ikke. Sådan der. Jeg skulle holde S ind hele tiden. Okay. Perfekt. Okay. Jeg er halvvejs nu. Ja. Og jeg kunne forholde, at man skal dodge. Bare get. Det gjorde jeg ikke særlig godt. Ja, man skulle dodge dem. Det var bare lige en tester. Fuck. Nej, nu rammer den igen. Det gør jeg ikke. Nej, det gør jeg ikke.
Nej! Det har jeg ikke engang set. I did it. Ingen trap den her gang? Nej. Ja. Jeg siger pludselig, at den trap bliver midt, det vil vi alle sammen. Den er ikke, eller hvad? Nej! Wow. Jeg spørger, hvorfor... Oh my god. Ej, hvad? Åh. For helvede. Wait, what? Hvad? Man kan ikke få mønten. Skulle gå til højre. Ej, nu går den. Hvad jeg laver? Hvad mener han med til højre? Jeg kan kigge på mappet selvfølgelig, men det er sådan ikke rigtigt, der giver noget væk. Hvad mener jeg så gør det her? Ja, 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 okay. På den måde. Okay, perfekt. Wait! Ground. Nej, jeg er ikke grounded. Åh, okay, det er bare, okay. Jeg falder ikke igennem et eller andet nu, vel? Så her, det er bare helt normal trap. Jeg ved ikke, om jeg stoler på ham her med. Jeg har sådan et godt forhold til ham med mapmakeren her, følger jeg. Og nu er det bare... Det er sgu bare ikke det samme mere. Det er det sgu ikke. Nej, så rammer det der mig. Nej, så går ikke tilbage. Hvad det laver? Hvad det laver? Nej, jeg går for langt ud. Oh my god. Så går jeg for kort den her gang. Oh my god, oh my god, oh my god. Nej, så går jeg for langt igen. Jeg tror ikke, jeg tror ikke, åh, oh, så er det bare dumt i en. Oh my god. Thank you. Okay. Perfekt. Så er der sådan en anden trap tunnel her. Fuck. Der er ikke meget plads at hoppe på. Yeet. 64 gange. Okay, så skal jeg bare lade mig dø. Se, den her gang er der trap, så derfor jeg ikke stoler på dig. Det har jeg ingen idé om. Er Crane? Det er han ikke, okay. Okay, så skal jeg bare løbe her, okay. Run to the checkpoint. Okay, perfekt. Og den gang skal man bare over her også. Og... Ah, på den måde, okay, I see. Løb! Det var der ikke, okay. Yeet, okay. Hvad skal man her? Skal man sådan... Skal man herover? Og herover, okay. Ja, ja, ja. Og over den her også. Yeet! Så er der sådan en her. Hvad sker med den? Ah! Okay. I guess. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Umiddelbart. Fuck! Ja, jeg skal sikkert få komme op over den der. Ja, ja, ja. Fuck, så skal vi lige rigtigt. Eller hvad? Nej, det skulle jeg ikke. Okay, perfekt. Okay, godt nok. Jetpack. Bait? Kan man bait traps med jetpack? Yes, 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 yes. Og... Okay, på den måde. Okay, jeg ser, jeg ser. Okay, ja. Men jeg forstår godt meningen. Så kan de begge de to der, så skal jeg op ad væggen. Med shadow bomb. Okay, okay.
Ja. Jeg skal rundt her, eller hvad? Okay. Og så skal jeg opad. Og så skal jeg bare hele vejen hen der, tror jeg. Okay, hvad så? Når man skal hen her, okay, så tænker jeg, hvad er den her vej? Hvad så her? Other side of the... What? Så jeg skal... shit, den er svær at styre. Tror jeg, eller hvad? Hvor skal jeg hen? Jeg skal derop, tror jeg. I think I have to go up here. Ja. Kan jeg tage den i en? Selvfølgelig kan jeg det. Ja. Okay, passer det ud med mønter? Fuck, jeg mangler en mønt. Den er derovre. Tror du, det er meningen, at jeg skal gøre sådan? Okay, endnu et... Okay. Altså, jeg tænker bare, det er den her. Okay, så det var ikke ham, der var... Wow. Okay, så det var ikke ham... Nej, hvad laver jeg? Hvad fanden har jeg gang i? Kæft, jeg er en idiot. Okay, så... Oh my god, jeg skal trykke respawn, og så kommer jeg til at trykke leave credit. Hvad fanden har jeg gang i? Oh my god. Jamen, så må jeg jo nå derhen igen. Jeg er tilbage. Det er faktisk ikke så lang tid. Jeg døde også kun 26 gange. Så vi er tilbage her, og den gør der lige, hvad vi er creative. Prøv ham her. Det er ham her, tror jeg. Okay, de er begge... Nå, det er dem begge to. Åh, hvor sødt. Okay. Ej, jeg er træt til, at de var skældt, ikke? Okay. Så... fuck! Så man kan ikke helt regne med, hvor mange døde jeg har. Det er lidt irriterende. Wow. Selvfølgelig er det træls. Ja. Perfekt. Okay, og så her er der nogle lidt længere hop. Ja. Ja, yeet. Okay. Hvad er det her? Nå, det er sådan en. Hvad skal man... Man skulle gøre sådan der. Okay. Hvad skal vi her? Ouch. Og det er et level. Okay. Og her skal... fuck. Nej. Ja. Okay. Så er der en grappler. En lille grappler. Nej. Ikke sådan. Heller ikke sådan. Nej. Sådan der. Okay, level 90. Hvad? Nu skal vi grapple stadig. Går ud fra. Ja, ingen traps, nix. Mere grappler, okay. Yeet. Og så skal vi op på den her, går ud fra. Og... Nej. Ja, perfekt. Så er der parkour. Nej, der er jump fatigue på den map. Det er rigtigt, det har jeg glemt. Hvorfor er der det? Hvorfor? Hvem putter jump fatigue på Deathfall map? Det er virkelig dumt. Husk engang, der havde rigtig svært ved de her. Fordi det er svært at se, når man er der. Okay, den ser for nem ud. Jeg ved, hvordan der er nogle der, man falder igennem. Eller sådan noget. Så skal jeg være forsigtig. Og så bliver den bare mindre og mindre. Okay. Okay. Nej! Sådan der, okay. 96. Okay. What? Er der også et loft, man skal holde øje med, eller sådan noget? Det er ikke noget, der giver vægt, hvor det er, man skal løbe hen.
Okay, så det er sådan bare helt tilfældigt. Poke traps, og man skal huske hvorfor. Oh my god. Okay. Lækkert. Ja, tak. Og en trap her, selvfølgelig der en trap her. Hvorfor skal du ikke være en trap? Find the... Oh my fucking god. This is stupid. Nu har den mig i hvert fald ikke. Der, I found it. Åh ja. Men er der en etage mere? Push, det er rigtigt, okay. Åh oh, shit. Åh oh, shit, det er da forvirrende det her. Åh oh, fuck, okay. Her og så skal der. Oh my god. Så skal jeg til at lande i en dør. Nej, skal jeg ikke, jeg skal herned. Perfekt. Push, okay. Wait, what? Skal der? Eller hvad? Oh my god, det er løgn. Det er mod venstre. Åh, oh, shit. Nej! Okay, den er ikke så svær at ramme på den her. Fuck. Og husk at hoppe. Hvad er det, jeg laver? Nej, det klarede sig nemlig før. Hvad fanden laver jeg? Nej, overhovedet ikke. Man skal den vej. Jeg skal lige tjekke. Ja, man skal derover. Okay. Jeg er ikke tæt på mere. Hvad er det, jeg gør forkert nu? Lige før jeg var bare at tage en pause. Sådan en rigtig lang pause. Inden jeg smadrer et eller andet. Nej! Hvorfor tænkte jeg ikke på det noget før? Oh my god. Skal jeg bare lave et hop efterfølgende? Det kan jeg da klare. Kender I det, når man gad godt, man havde... fået sådan en helt ny mus? Fordi så med den gamle, så kunne man bare... Det har jeg bare nogle gange lyst til. Det er bare dyrt. Ja tak. Okay, så det er den sværeste. Står der. Og der er en mini shield, der er en medkit og impulses. Why? Are you fucking kidding me? Og det regner de selv med, at jeg skal klare det der. How about fucking no? There's got no way actually. Er der det? Altså det her, det er jo ikke muligt, er det det? Man skal være så afsindig heldig, what the fuck? Det er ikke noget med, at man bare kan bait den første travel sabine, måske. Nu gør sådan her. Nej. Wow. Skal man herind? Oh god. Thank you. Åh, jeg troede, jeg skulle igennem det der. Oh my god. Okay, det var faktisk et rigtig, rigtig godt map, fordi der var noget, det der med det der shadow noget der, det er ikke noget, jeg er god til, men det er faktisk sjovt at prøve, fordi jeg ikke prøvede før, som sådan i Death Runs, og så er der bare meget variation i det, og så de sidste level, eller altså, kan man sige, grunden til, at de tiltede mig det her map, det var ikke, fordi det var dårligt lavet, det var fordi, jeg kunne ikke finde noget at tænke mig om, og jeg kom til at fucking leave creative, altså hvad fanden har jeg gang i? I stedet for at trykke respawn, så trykker jeg leave creative, det er ikke engang i nærheden af hinanden af det. Nej, det er faktisk ikke sådan. Nej, det er det ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Oh my god. Nå, men nu har jeg set hvad. Det var et godt map.
Så ja, koden det er oppe øverst. Der er mange, der altid spørger, når jeg spiller Creative Maps. Hvad er koden? I kan som regel næsten altid se øverst på skærmen. Du kan gå ind til en sort væg. Se, nu kan I se det oppe i skærmen. 39, 58, 79, 49, 47, 25. Yes. Uanset hvad, så ses vi bare næste gang. Og så siger jeg bare lige hej hej. Nu har jeg den som... Det er dumt, jeg ikke har den mere. Vi har altså ikke havde, når jeg skal gøre det her nu. Fordi jeg kan ikke finde ud af at finde den. I får sådan en her i stedet for at sige farvel på.